Summerland, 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 Sjælland. Det kunne godt ligne Paul. Og så prøv at fortælle mig en gang, hvorfor det er. Du har nemlig ret det der med Kari, men der er en speciel titel. Det er en måde at selv, så bare vil en kvart nogle gange. Skal jeg bare skrælle den helt ind til kernen? Prøv at se. Så er det sådan her. Hvis jeg gør sådan her, så bliver jeg hurtigere træt. Så bruger jeg mange flere muskler i hele armen. Så bliver jeg meget mere træt i alle de muskler. Hvis jeg kun vifter sådan her, det ser lidt fimset ud, når man er en dreng. Men det virker. Åh, de smager. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Ja. Så laver vi nogle dressinger, som skal gå til. Ja, men jer, vil I have noget marionette i jeres? Ja, vi skal bare lige dreje det her rundt. Vi gør lige sådan her. En røget makrel, den er jo færdig som den er. Det vil sige, vi skal ikke starte den eller noget. Men vi skal pille benene ud af den. Så man tager simpelthen makrel, så brækker man den åben sådan her. Yes. Her. Se, vi skal lige have det her noget med. Og hvad var makrel for en type fisk? Det var en rundfisk. Yes. Sådan der. Hvad har vi her? Pil og majs. Ja. Pil og majs. Hvor er det? Nej. Det var det. Vi smager godt, Tine. Sukker. Er det sukker? Sand. Summerland, Summerland, Summerland. Hey. Summerland.